Moin, Anders Hugestjern her. Jeg var på Danmarks Tag i går, sammen med en hel flok gutter. Det var en klassedag. Danmarks Tag og Vesterskoven. Det var lidt længere, end jeg lige umiddelbart havde regnet med, så var han træt. Jeg kører på turen. Jeg kommer en masse videoer fra turen, og det skal siges, jeg er ikke verdens bedste tekniker til at køre. Jeg er heller ikke verdens bedste til at klippe alt muligt sammen. Det bliver bedre, så jeg håber, I vil bære over med mig. Der kommer en lille smule under turen, hvad jeg synes om det nye SRAM GX Eagle Access, halløj. Og så kommer der en masse videoer, hvor jeg føler mig virkelig sej. I slutningen af videoen, når jeg har spillet alle klippene, så kommer der lige den sidste udtalelse om, hvad jeg egentlig synes om det her Access. Så følg med, og lad være at grine for meget. God fornøjelse. Jeg tror, det er så fedt ud. Yes. Okay, har jeg kørt, det ved jeg ikke, hvad der føles med 10 km, det er nok 2 med det her nye gear. Altså, man skifter bare som man skal, der er ikke så meget. Jeg synes det er det. Knappen den er lidt mærkelig. Skal jeg lige vende mig til. Udover det så er det bare en gear, jeg siger en lyd, når jeg skifter. Det er også meget sejt. Den her træning, jeg kan vist godt op lidt, tror jeg. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg lavede. Det var ny, den her. Caset. Fedt. Det gik. Ja. Det er ikke. Flawless. Jonas han er væk. Det var mere held, det der, tror jeg. Jo. Altså, jeg føler mig sej. Jo! Så langt den skal jeg stå her. Hvad skal jeg gøre det der? Jonas han løber turen nu. Og så ændrer. Det er så fucking nemt, nu gør vi bare på cykel. Okay, vi har lige gået den her ål og vurderet, at det sidste... Ja, jeg har vurderet det, fordi jeg vil godt hjem. Jeg skal have kaffe i eftermiddag, og så vil jeg godt gøre det med en ryg, der sådan er helt. Så derfor tager jeg lige udenom det store sving der, eller gap, eller det der døds noget. Så jeg prøver at se, hvad der sker. Det er jo ikke nu, og jeg skal køre rigtig stærkt. Så vi skal bare hygge os. Det er 3 meter. Take 2! Okay. Første gang det gik så godt. Jeg tror, jeg tænker for meget over det. Nu har jeg prøvet at gå den, så det gik meget bedre. Jeg prøvede lige at køre den inden. Så kom jeg næsten rundt. Så nu prøver jeg igen. Jeg kommer til at tænke på at lave alt for mange af de her besvindeligheder. Tag det roligt. Yes. Jeg kan ikke ud der. Det var helt perfekt.
kører sgu lige udenom her. Ja. Nå, take 3. For helvede, gør vi det igen. Og søren. Jeg kan se her på YouTube. Okay. Jeg bliver udenom igen. Jeg prøver at kaste bunden. Det er der skal hernede. Jeg har ikke kørt før. Det kunne man godt. Og det kunne man godt. Det kunne man godt. Yes! Fed ko. Prøv den. De andre røverhuller, de kører stærkt. Det kan du se den her. Ja. Der lærer sådan endte du lige rundt der. Det ser så fedt ud. Så tager vi henover. Yes. Ja, jeg er under. Ja! Det er fedt det her. Okay, jeg kører lidt mere, hvad det her giver nu. Og ja, jeg ved ikke. Det kører fint nok. Nej, det gør jeg ikke rigtigt. Det kan være, at få besked på, så der ikke er så meget bøvl der. Jeg skal bare lige vende mig til knappen. Jeg tror, jeg er ved at få ud af det. Man kan ikke tommelfingeren på selve skifteren. Altså at bruge den som en knap, og så bare vip. Hvad hedder det? Tommelfingeren op og ned. Opad for høje gear, nedad for lavere gear. Det burde vi til at finde ud af. Så. Ja. Yeah. Ja, jeg tror. Så skulle det virke meget fint. 5.000 der. Det ved jeg ikke. Det skifter jo lige så meget gear som de andre havde. Det går bare ikke. Men det siger en sjov lyd, og det må man også tage med. For den equated der. Og så er der også bare lidt sejt. Jeg tror måske, jeg også kan lave mindre forkert skift med det, når jeg lærer det at kende lidt mere. Fordi når jeg er træt, så har jeg en tendens til at lave sådan nogle små skifter, faktisk specielt ned i gear. For ikke trykket nok, eller for trykket for meget. Jeg tror, jeg bliver bedre med det her. Så ja, så prøver vi sgu. Stadigvæk hårdt at køre opad. Vi prøver. Kom bare. Det er altid sjovt det der. Det var som Richie Wu dernede. Ja. Yes! Jeg troede ikke her der. Dejligt at køre stærkere ned her. Ja, altså curry ketchup, remoulade og råløg og godt med salt. Og så nu når de der pomfritter, ikke, de er lige marineret lidt i den der marinade af remoulade og curry ketchup, ikke også? Det kan man også, hvis det er en god grillgryde, og det er rigtig stegt pølserne, ja. De skal i frityrgryden. Så de som er sprøde hele vejen rundt. Ja. Og så, ja,
Nu må jeg sige, hvad har du styr på det? Ja, man kender sin pølsemix. Nej, det var sgu ikke. Det var ikke en vilje. Ja, det var turen. Jeg ved ikke, om I kunne fornemme, at det blev sådan gradvist mindre, at jeg talte ind over videoen, fordi jeg simpelthen bare blev træt. Men sådan det. Nå, jeg synes i starten, da jeg kørte med det her Axis, altså den skifter gear ligesom den skal. Det gør den jo bare, det er en fin måde at skifte gear på. Om den skifter bedre gear, end den gamle jeg havde? Nej, det tror jeg ikke, den gør. Men jeg tror, jeg vil komme til at lave færre fejl, fordi jeg har altså, når jeg bliver træt, så kommer jeg til at trykke forkert med tommeltotten på triggeren. Og det tror jeg vil komme til færre med min nye Axis, fordi det er bare lidt nemmere. Og det er kun én gang, når jeg trykker én gang. Jeg kan komme til at rigtig trykke forkert. Men i starten, da jeg kørte med den, der synes jeg havde lidt problemer med, at jeg kunne ikke finde ud af, hvor jeg skulle trykke hen. Og det lyder måske lidt banalt, om det var i toppen eller... Jeg kunne simpelthen ikke huske det, fordi knappen er så meget anderledes. Men det jeg har fundet ud af, det er, at når jeg har controlleren her, når jeg lægger tommelfingeren ind i controlleren her, så kan jeg vippe den op og vippe den ned. Så jeg skal ikke bruge den som en normal trigger, hvad skal man sige, hvor jeg trykker her og trykker her. Nej, fingeren skal ligge inde i den her bue. Når den så ligger herinde, så giver det ret god mening. Og der er faktisk også en tommelfinger, så jeg går på den anden side af grebet. Så hvis jeg har grebet her, så kan jeg skifte her også. Så det er egentlig, ja. Jeg blev nødt til at justere gearet en lille smule på turen. Men jeg tror, at det var efter, vi havde den på bilen, så jeg ved ikke, om den har fået et dask eller hvad den havde. Udover det, så kører den, som den skal. Der er ikke noget at sætte en finger på. Så kan man spørge, om det er 5.000 kroner værd. Det ved jeg ikke, om det er. Det kommer an på, om man skal til at have nyt. Se det bagspejlet. Altså, det er lige af faktoren, den har noget at sige. Om jeg synes, det kører bedre. Så, nej, det synes jeg ikke, det kører bedre, end det gjorde før. Men det kører super. Og til 5.000 kroner for en el-gear, så kommer man godt nok langt, synes jeg. Og det kan snakke sammen med alt muligt andet også. Om jeg er tilfreds? Ja, det er jeg. Den gør, hvad den skal. Og det var egentlig det, jeg ligesom var ude efter. Og jeg tror på sigt, så vil jeg blive gladere og gladere for det. Men lige nu, der synes jeg egentlig bare, at det var som før, efter jeg lærte at bruge den. Så jeg har egentlig ikke tænkt så meget over det. Og jeg vil, lad os bare være ærlig, jeg kommer ikke til at køre stærkere, at der sidder en anden skifter på. Men kan jeg gøre det lidt simplere og lidt lettere at skifte gear, så jeg ikke skal tænke så meget over det, så bliver det helt klart en fordel. Så indtil videre, så er det en thumbs up på den, og så, eller sådan skråt op, tænker jeg. Og så, ja. Når jeg kører lidt med på den, så må vi se, hvordan det går. Jeg håber, at I kunne lide videoen, og at jeg ikke har klippet alt for meget skørt ind. Så det var det herfra. Jeg håber, I synes godt om, og like og alle de her ting, og abonnere og sådan noget. Så synes jeg også, at vi lige skal sige, at jeg kommer til at lave det her video halløj til Trail Cup også, så det bliver mega fedt. Nå, kan I holde i munter? Moin.